Nu tror jeg altså, jeg har optager. Det er jo dejligt. Ja, nu er jeg survival ho. Det er jo ikke rigtigt. Sådan der. Jamen altså, det er dansk. Er det Liveless, det der? Hold da. Det er dansk. Det er Panda Game Gaming. Og vi spiller... nu har jeg jo kastet kassen helt derovre. Hvad er det nu for noget? Nu skal jeg nok høre mig, der lader Spider-Man. Okay. Turn it on, keep it on. What? Nå, først. Jeg spiller med mit nye graphic card, der hedder Twin Forcer Gaming Gaming. Twin Forcer Gaming Nvidia GeForce GTX 760. Super fint, du kan overclock det. Det lyder meget frækt. Og så kan du jo også have en Razer Nagemus, som jeg så ikke lige spiller med, fordi den løb tør, da jeg spiller med min ven. Ærgerligt for ham. Ja, den løb tør for strøm. Jeg tænkte på, at jeg ville bygge det spawn, og jeg lavede det bare på min testserver. Det her skal være med spawn til min faction koloni server, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke helt. Og der vil jeg godt lige gøre lidt bedre. Så hvorfor ikke læse op til med det? Ja. Og ja, jeg har lige været ude at løbe, fordi at jeg havde simpelthen så meget energi, så jeg var lige ude at løbe en tur på 10 km. Og så tænkte jeg, eller i det dejlige vejr her, så jeg tænkte, hvorfor ikke gå ind og optage, og så huske at uploade det med det samme, fordi det er ikke så godt til. Jeg har også optaget en ticket let's play på 4-5 afsnit, tror jeg. Det har jeg ikke haft uploadet. Det har jeg ikke haft uploadet. Og hvis nu vi bliver kendt, så vil I sikkert tænke, okay, hvad fanden er det for nogle plugins, står på? Luk. It's called her. Jeg har saved, worlded it, multiverse core, multiverse portals, essentials chat, essentials protect, essentials spawn, essentials anti-build. Det er det her på. Og så er der også mig på. Nå ja, pis. Det skal lige slå fra. Der skal ikke helst ikke stå, hvilket world man er i. Det er ikke så fedt. Det er sådan lidt ikke sådan spawn. Nå, okay. Det var... Jeg ved ikke helt, hvad det her er. Nu vil jeg makromus. Så kan man også spille godt sådan her. Det her, det kaldes også makro, bare på tysk. Nej, det gør det ikke. Det er bare mig, der er fuld. Ej. Ja, jeg tænkte, vi skal gøre lidt ved den her. Jeg ved ikke lige helt, hvad man kan gøre med ved den, fordi den er jo sådan fantastisk i forvejen, ikke? Fuck, det er koldt. Det må dog være. Det lyder sådan aggressivt. Nej, okay. Jeg ved ikke helt, man kan bruge en command block. Det jeg mener, det er det spor. Jeg ved ikke helt. Enderkiste, man kan altid bruge en enderkiste. Det er sådan lidt det, man altså skal have. Ja, spørgsmålet bare, hvor jeg sætter den. Der. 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 Ja. Hold dog din kæft. Sluk mig sådan der.
Flyt dig! Jamen, det var bare min mobil. Den skal, men jeg har fundet, at jeg ikke gider. Fordi det her, det er min første episode, eller første video på min nye GTX grafikkort 760, bare lige så jeg ved det. Så synes jeg, at det skulle være en lidt speciel en, så derfor vil jeg ikke være afhængig af tiden, men det glemte jeg. Så den gøede lige retfærdigt. Hvordan kan man gøre det? Jeg skal forresten lige ind her. Mit YouTube-idol, det synes jeg vil fortælle. Kort og kontant, tror jeg det kaldes. Det ved jeg ikke. Ja. GXP Gaming. Det er mit idol. Det er ham, som jeg ser frem til at kunne blive på YouTube. Og ja, så tænker jeg nok, ja. Du er bare sådan en lille... Du er bare sådan en lille YouTuber. Det var aldrig give på det. Ja, hvad så idioter. Jeg prøver heller ikke at blive stor. Jeg prøver... Okay, det kunne selvfølgelig være til mig fedt, ikke? Men jeg prøver at blive... Eller, nej, jeg prøver ikke på noget. Jeg gør det, fordi jeg synes, det er fedt og sjovt. Det er true. Jeg gør det, fordi jeg synes, det er fedt. Jeg gør det, fordi jeg synes, det er fedt at sidde og spille. Det gør jeg. Der er ikke noget. Altså. Det... True shit. Jeg synes, det er fedt at spille. Jeg kan ikke sagtens gøre med at bruge et par timer på det. Og det kunne det godt lide med. Sådan nogle grimme skeletter. Nå, det var da godt nok dumt af mig. Og jeg ser ikke helt noget lag indtil videre, så jeg føler ikke, at jeg har brug for den der game map der. Som man får med til... Hvad er det, jeg vil sige? Det ved jeg ikke. Nå. Jeg kan godt huske Gex's skin nogenlunde, men for at være helt sikker, altså med alle de der røde prikker der, ikke, så vil jeg lige gå ind på Novaskin, den smarte hjemmeside, hvor jeg også lavede det her skin. Så det kan komme ind game igen. Det her skin. You look fabulous. Fabulous Herobrine. Der kan man simpelthen gå op i søgefeltet. Der kan så søge på nogle forskellige skins og lave. Og så skriver jeg simpelthen bare GXP Gaming. GXP Gaming, jeg kan ikke huske, hvad det står. Eller hvad fanden det nu er. Jo, det her. Så er der noget GXP Gaming. Jeg ved, det her det er den originale. GX, jeg har aldrig egentlig helt set forstået, hvad det er, dit skin skal forestille. Men ved I hvad, det er sgu da også lige meget. Altså, hvem kan også se, at mit skin skal forestille Doktor? Nej, Obama, det er det, jeg prøver at se. Obama. Hvem skal også se, at mit skin forestiller Obama, ikke? Nej, det hørte mig ikke sige. True shit, Sherlock. Jeg ved ikke, om det er mest en rød her. Ja. Så kigger vi. Aha, jeg kan det blive. Okay. Okay. Here we go. Og er det da ikke brunt, eller er det bare mig, der er farveblind? Nej, okay. Hvad hedder det?
Nå, for sæt. Nu skal det høre. What the fuck? No! Gex! Where you are? Gex! Don't do it with me. Ah. Jeg laver ikke den her stage, fordi jeg bare er en total fucking Gex-fan. Jeg gør det, fordi jeg igen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay. Info. Et Minecraft-ben. Det er 12 højt. For helvede, må det er det er 12 højt og 5 bredt. Lige til info. Nu kommer den. Hvis den gider sig sammen. Ja, der var den jo. Dejlig mus. Skal vi være sådan noget map. Dejligt program. Det er så dejligt. Ja. Jeg laver den her, fordi jeg synes Gex er genial. Jeg vil nok høre nogle ord, som jeg måske kender fra Gex's kanal, hvis jeg ser ham, og hvis jeg ikke gør. Nu ved jeg godt, at jeg ikke showcaster, eller hvad man kalder det, for Gex. Men jeg smider alligevel en link til hans kanal, hvis nu at I var den uheldige person, der så mit, men ikke hans. Okay, fint nok. Hvis nu var den uheldige person, der ikke så mit, eller så mit, men ikke hans, så smider jeg alligevel et link i beskrivelsen til hans kanal. Også selvom I sikkert kender ham, fordi han ligesom er sådan Danmarks største YouTuber. You don't know what the clock ring. Nej, okay. Jeg ved ikke, om jeg skal lave den med et mellemrum. Det gør jeg sgu bare. Alle kan jo se det Gex, mand. Og jeg har faktisk givet hul i, at I siger sikkert, hvad er det på Gex også, det udtryk? Ja. Det var bare lige et eksempel, det var ikke lige, fordi jeg brugte det. Det er jeg ligeglad med. Fordi Gex er mit idol, han siger nu griner ting, okay? Han siger nu fucking griner ting. Men nogle gange, så kan det også godt være lidt pervers. Det ved jeg ikke, om jeg måske har oplevet. Nej, okay. Men Gex er mit idol. Og i starten var det jo meningen, at vi skulle lave på den der. Men så efter jeg lige kom ind på det her, så blev det det, vi skulle lave. Vi lavede en Gex. Jeg tror også, jeg bruger det forkerte stof. Jeg synes altså ikke, det er særlig sort. Jeg synes altså, det er lidt mere sort. Og Gex'en har jo den der sorte farve, der passer med det røde, og så det hvide, ikke? Ej! Er jeg fuld, eller hvad? Fanden er det her, jeg har gang i? Sort farve, lad ind i to mine items. Det skal vi lige have fundet, så vi kan erstatte det. Puha! 95,15. Det må sgu gøre meget. Jeg ved ikke, hvad det gør af mig. Jeg tror, det er den der løbetur. Var det ikke 15? Ej, hvor pinsk. What? You can all see that shit. Med skal vi finde det til sort uld. 35,15. 35,15.
Jeg valgte jo ikke det hele. Så okay. Det ser så meget mere rigtigt ud, det her. Kan I se det? Det er ligesom Gexes. Hej med dig. Du var en fin lille søm, hva'? Altså, du brænder i fyr, så skal du lære det. Skal det være med aimpotter. Aimpotter. Der var ikke nogen baby, var der? Jo, der var sgu. Men ikke. Shit. Ej, okay, hvad har jeg nu gjort? Ej, okay, så bygger jeg det helt forkert sted nu. Så må jeg bare fjerne halvdelen af den der. Det var fint. Jeg er ligeglad. Det er bare hvor lang tid på det og sådan. Jeg kan stadig ikke helt finde ud af, hvad det skal, jeg skal forestille mig, okay. Så okay, et ben og en arm er altså lige høje. Vist i det. Det giver jo selvfølgelig ikke. Der er jo ikke nogen, der tager sig af målene til en Minecraft-figur. Jamen altså, det er jo også min kanal, den har jo sådan her. Jeg har så lidt subs, at jeg ikke engang ved det. Jeg tror det er 3. Jamen det er jo helt sindssygt. Jeg er jo fucking famous på YouTube, man. Men jamen jeg er spændt. Jeg er ligesom en guldfisk. Jeg husker 3 sekunder ad gangen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Men jeg er ligesom en guldfisk. Jeg husker 5 sekunder ad gangen. Og sådan er det bare. Nej, 3 sekunder. Undskyld. Jeg kan ikke bare sådan gå og fortælle dem ud på YouTube, at guldfiske de kun. Husk 3 sekunder gang. Nej, 5 sekunder. Jeg kan ikke gå og fortælle dem ud på YouTube, at guldfiske kun huske 5 sekunder gang, når den kun kan huske 3. Jeg er dårlig til sætninger i dag. Fordi at jeg er sådan lidt overgår det, men det kommer alligevel nok ned i beskrivelsen, fordi hvem gider se, og hvem gider så huske mig, der siger det her ting. Optag med fraps. Redigere det, ikke? Det kan jeg ikke finde ud af. Det er den nar til. Så det gør jeg ikke. Nej. Social for jer. Nej. Redigere det, ikke? Som sagt. Og hvor er jeg dum, mand. Det er jo ikke en single player, det her. Det er jo for helvede en server. Man kan jo slet ikke noget i dag. Det ved jeg sgu. Men vi er alligevel også ved at have optaget de her 10 minutter cirka. Det ved jeg ikke. Så jeg skal også stadig lidt pyntes, og så tror jeg også, vi skal tage lidt fisker. Okay. Er kroppen bare helt sådan? Nå, nu tænker jeg ikke vist om Gexe.
Hold det. Der kommer sådan et mærkeligt sollys ind på min skærm. Så det er pisse svært at se en skærm. Og så tror jeg også lige, vi kan tage for os, at det skal blive lidt mere spændende. Så kunne vi også måske tage et lille shoutout. Det er det, der hedder. Det var det, der hedder det der med... Nu kan jeg ikke bruge for shoutout. Men jeg giver ham alligevel lidt, eller... Nu er jeg jo heller ikke med, så det er svært. Totalt fin fyr. Altså, der fås ikke bedre gaming end Gexeman. Og det lyder måske lidt bøset, men ja. Det var også ok at være bøse i dag. Det var det bare ikke et eller andet overstil. Der blev man slået ihjel. Nej, det er Rusland. Det er ulovligt at være bøse i Rusland. Sådan for Jeppe K. Men det her det er altså en hyldest til GXP Gaming. Går og bygger med på min server, mand. Og jeg tror jeg skal sætte spawnvinklen, så når man joiner, og så hvis Gex en dag kommer ind, hvis han, som han sandsynligvis ikke gør, så vil det her være det første han ser. Og det vil muligvis gøre ham så glad eller irriteret, på grund af at jeg bare har været inde og fuck ham totalt af en læfteserveren. Det håber vi selvfølgelig ikke, så giv mig lige helt lykke med dem. Alle børnene løb over vejen. Nej, alle børnene kom sikkert over vejen, undtagen Ole. Nej, alle børnene kom sikkert over vejen, undtagen Peter. Han manglede meter. Og så piger, de manglede 4. Men i hvert fald Leo. Han blev ramt af en Ford Mondeo. Sygt ud. Alle de der børnevitser, ikke? De er sygt. Nu kan jeg ikke se en skid, så det er lidt svært at lave det her. Jeg skal lige sådan ud. Og hvis jeg ikke spørger, så har vi lavet det i. Så jeg selv skaffer alle ressourcerne. Går vi med det. 8. Og et Minecraft hoved er altså 8 blocks højt. Så hvis jeg det, så kommer jeg sådan igen, mand. Makro. Makro. Ja, fuck. Jeg er fuld eller hvad? Jesus Christ. Jamen, det er bare endnu et kendetegn på Panic Game Gaming. Og jeg hedder så i virkeligheden Benjamin. Hvad gør jeg? Alle pigerne de ryster, når de hører mit navn. Alle pigerne de ved, hvad de skal gøre, når de ser mig. Ja, men det kan jeg godt tillade mig, hvis jeg ikke har nogen kæreste. Så hvis sådan den ligger gamer girl. Hun må gerne være blondine, det gør ikke noget. Nej, det var bare tavligt sagt. Undskyld alle blondiner. Ja, selvfølgelig også. Nej. Joke. Hvis ikke I kan tage det, så lad være med at se min kanal. Ej, nu går den her. Okay, hjælp heller ikke. Sådan der. Er det sjovt, man kan se skærmen?
Det er jo et helt andet kaliber. Overvej alle de ressourcer, det vil kræve at lave det her uden en kondenser. Fra take it. Shit. Okay. Hvem like that? Det synes jeg faktisk meget godt efterlignet. Okay, 200, så kommer det videre. 1, 2. Og jeg er faktisk meget stolt over, at jeg lavede det her. What the fuck? What? Det ligner ham jo på en prik. Now we will take a nice overview. Hvilken knap er det der kamera? Oh shit. Jeg skal finde ud af, hvilken knap der man har det der overview på der. Eller movie. Okay. Nå, den har jeg ikke på. Så bliver det bare på F. Nå. 8. Den håber jeg ikke. Ej, F8 er ikke i brug. Ej, for helvede, ikke nogen creeper her. Jesus Christ. Oh. Kan vi lige se, hvor det fra her. Lol. Okay, sådan der, nu kan vi starte forfra. Godt lige med bare kunne se sådan en brændende edderkop i baggrunden. Oh. Oh shit, haha. Bom, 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 bom. Fuck. Jeg tror, der skal være en dørende gigs. Nu skal jeg lige se, hvad jeg har på mig. Sådan der. Gigsen er ikke nogen toiletspørg. We can build a crown. Og vi kan bygge en krone på. Den ved jeg godt, hvad skal være lavet ud af. Så kan vi så sætte et skilt med bygget af Olie Havberg. Statue af GXP Gaming. Nå, det er min hund, der kommer. Hej Titan. Vil du op og spille computer med os? Det vil han gerne. Så flytter vi lidt ned. Kom Titan. Hoppa. Ja. Lille hund, der var på. Nu må du altså ikke begynde at sige nogle mærkelige lyde, når vi spiller og optager samtidig. Ja. Det er ikke fordi jeg ikke kan lide Benny. Men Gagsen er bare med de dårlige, ikke? Jeg ved, han bor i Holbæk. Nu kan jeg lade mig finde ud af, hvor i Holbæk. Ikke af, jeg vil stalke ham. Nej.
danser min hund. Fuck. Nej, jeg vil ikke have nogen kroner i hvilket det her. Gex er sej nok, men der er ikke nogen kroner, der er fed nok til at kunne passe Gex. Det, mine damer og herrer, er GX. Dette er GEXP GAMEG. Nu skal jeg stå forkert. Nej, okay. Dette er GXP Gaming. Lad os lige sætte et flot skilt, der signalerer det. Her ser du GXP GMG. Jeg vil se, var rigtigt. Lavet af og lige heroppe. Dun. Ah, det var det. Det er faktisk mærkeligt, at han står dernede. Shit! Sådan der. Her ser du GXP Gaming midt i Idol, tror jeg sådan står. Idol. Klik på skiltet. Og så sætter vi en WAP dernede. WAP GXP Gaming. Så laver vi sådan en del platform, man kan stå på. WAP GXP Gaming. Sæt WAP GXP Gaming. Sådan der. Det kan altså blive lidt pænere. Skal vi sådan her? Det er ikke sådan. Sådan her. WAP GXP. Det er ikke sådan. GXP Gaming. Shit. Så, bum. GX derovre. Tak for i dag. Det er Panda Game Gaming, som snart står på GX Gaming. Han står sådan her. Pis. Panda Game Gaming sammen med GXP Gaming. Prøv lige. Stop. Sådan der. Tak for i dag. Bye bye.